Allez, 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 adios. Josuana. Yo, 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 what's up? Tidak kaget sih bro, welcome to the next video, the next channel. Jeg håber, I har det fantastisk. Jeg er klar til at tage jer med ind til min verden endnu en gang. Det har jeg gjort efterhånden næsten halvanden måned i streg. Der var lige en dag, hvor jeg ikke oplevede noget, og det var med vilje, jeg ikke oplevede noget. Det er ikke fordi, jeg ikke havde en video, men det er simpelthen fordi, at jeg vil ikke gøre det til en ting. Lige nu er det ikke slemt, men jeg ved om en måned mere, så ved jeg, at okay, nu er jeg nødt til at lægge en video op, fordi nu har jeg gjort det 2 måneder i træk. Så tænker jeg, okay, så er der en dag, jeg ikke lægger en video op, fordi at så bryder jeg ligesom den der stime med, at jeg har lagt en video op hver dag. Så kan jeg få ro igen og sige, nå ja, det sker ikke noget, hvis jeg ikke lægger en video op, i stedet for at jeg føler mig tvunget til at lægge en video op, fordi så mister jeg lysten til at lave video. Men lige nu er den i top, så der fyrer jeg bare video ud. Piu, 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 piu. Men i dag så er det fredag for mit vedkommende, og det betyder, at jeg har cheat day. Eller, det er jo bare, jeg har forklaret jer det før, det er jo bare blevet. Jeg er god til at holde min kost sådan i hverdagen og sådan noget, ikke? Så når vi kommer til weekenden, så har jeg en eller anden ting for, at okay, så er det cheat days, eller cheat meals, eller kald det hvad I vil. Ikke fordi det er sådan, jeg går vanvittigt meget op i det, men jeg synes faktisk, det er hyggeligt nok, for så har jeg noget at glæde mig til. Du ved, i stedet for, hvis jeg spiser det hver dag, så har jeg ikke den samme lyst, så i dag laver jeg en full lave eating, what I eat in a day, jeg spiser hvad jeg har lyst til, bla bla bla, kald det hvad I vil. Så vi starter dagen ud stadig med ritualet. Et stykke frugt hver eneste morgen, og det er primært appelsin, fordi jeg kan godt lide appelsin. Så det er dagens første måltid, og jeg skal selvfølgelig ud og træne nu her, eller løbe en tur, og rykke nogle vægte hernede, så det bliver mega nice. Så kun en ting at sige, sæt jer tilbage, relax og enjoy this video. Men inden vi lige gør det, inden du lander dig helt for godt tilbage, så gå lige derop, tryk på abonner-knappen og tryk på ringklokken og like videoen. For så er vi ligesom rigtig godt i gang. Så let's go! Boom! I dag bliver det ikke smoothie, venner, men bare 2 scoops af den her blandit her. Glas. Du har 1, 2. Så det sker hver eneste gang. Jeg er så træt. Jeg hader det. 2 scoops af det her lækre protein powder. Sammen med, vi tager mandelmælk. Bare lige sådan en 400 ml. Yes, det går rigtig godt. Sådan der. Rol. Så det er næsten allerede tom, men det er sådan der. Og så, yes, for at komme lige tak op, jeg havde 100 gram, cirka 100 gram kyllingefilet, som jeg også bare spiser råt, eller ikke råt, men det er stegt. Men det her 2 kombinationer, så det vil sige, der er faktisk cirka 60 gram protein lige her. Næsten ingen kulhydrater, måske 5 gram eller 6 gram. Det går an på, hvor meget der er i en scoop her. Der er 1,4, så der er cirka 3 gram kulhydrater i alt i det her måltid. Og så, hvor meget fedt er der i? Der er 4 gram fedt i og 60 gram protein. Så, so, let's go! Okay, dagens anden måltid her. Kyllingfilet, yes! Wow, det ser bare lækkert ud, tjekker. Ja, prøv at høre, venner. Det er fordi, I kender det. Når jeg har sådan cheat days, så spiser jeg alligevel sådan fornuftigt hele dagen. Og som aften, så går jeg helt amok. Som I kan se her, glas. Så jeg får kylling, og så får jeg noget ægge videre. Og så tror jeg, finder i dag måske noget riskiks eller et eller andet, jeg finder lige ud af det. Jeg ved det ikke helt endnu. Så det bliver mega lækkert. Som I kan se, så er næste step ægge videre. En masse kylling her. Lad os lige smage på det. Nå, så godt. Tro mig. Lavlig godt. Så er spørgsmålet bare, hvad skal jeg have til det? Og man også knapper mad i munden. Ja. Det blev ikke lige så pænt, da jeg prøvede at vende den. Men sådan er livet i nu. Det skal jeg fortælle jer, venner. Det var tidligere i morges, da jeg lavede en shake. Der sagde jeg, at der kommer det antal kulhydrater i og sådan noget. Det passer helt, fordi at jeg glemte til mandelmælken. Men jeg havde jo egentlig bare regnet med, at det var vand, jeg havde prøvet i. Men det var det ikke. Men alligevel, det er 400 ml. Det er 8 kalorier. Eller 8 gram kulhydrater ekstra. Og 4,8 gram fedt ekstra, der røg med sådan cirka. Så, og så lige 2 gram protein oveni i den her mælk. Så det er bare det, så I tænker, tjekker, du lyver! Du havde jo manden. Jeg glemmer nogle gange, jeg vil blive gammel efterhånden og så videre. Skal jeg have noget af det her? Måske skulle jeg have en wrap. Ved du hvad? Eller hvad? Ja, nej, jeg ved. Det blev en wrap. Jeg skulle lige have nogle bid af det. Og vi hører fun fact, vil jeg sige, når jeg kommer hjem her, ikke? Nu skal jeg til at lave noget computerarbejde ude på et tand her. Så har jeg altid bare i underbukser, fordi at, det er bare chill. Er der ikke andre? Helt ærligt, og det er meget normalt at have det sådan, når man kommer hjem med bukserne og så videre, så er man helt let. Det er fordi, I kender mig. Det skulle hurtigt af, fordi jeg havde virkelig at have jeans på som sådan, ikke? Det var pænt og sådan noget, men det var træls på. Men jeg popper noget ketchup her i, og så den her classic sauce, Thousand Island. Prøv lige se igen, venner. Per 100 ml, 11 kalorier, ikke? Og det vil sige, at jeg kan bare flække den i, sådan som jeg vil, hvis det var.
Yes. Yeah, masser af dressing. Det kan vi godt lide. Domskab længe leve. Cherry tomater. Vasker dem lige hurtigt. Sådan ja. Jeg lægger dem bare ned, som de er. Sådan ser det ud. Og så lægger vi lige vores æg her. Og så noget kylling i, ikke? Bum. Yes, sådan der venner. Bum. Lad os lige wrap den her sammen. Så er vi klar. Så har jeg taget en heat her. Også for 4 kalorier per 100 ml og 30 kalorier hele den. Det er seriøst ingenting. Okay, sådan her. Bum. Er du klar? Mmm. Kan jeg se det? Hvor mange kalorier der er i det her måltid? Hvis jeg har 300 gram kylling, eller cirka 300 kalorier, ikke videre end 100 kalorier til gang, og på 400, 500, 150, 6, cirka 600 kalorier i hele det her måltid. Det er sådan set fint nok. Masser af proteiner i, ikke? Mmm. En god blanding af kulhydrater og protein, masser af protein og meget lille smule fedt. Ikke sådan helt vildt meget. Mmm. Jeg har været glemt det. Jeg var sgu da ved at glemme det fuldstændig. Men jeg går på din appelsin. Overfor min appelsinskuff. Så jeg nåede halvvejs igennem, inden jeg tænkte, wow, jeg vil gerne med at lave What I Eat in a Day Cheat Edition. Lad mig glemme de her appelsin her. Så undskyld venner, Jim Denkel, jeg vil lige være glemt det. Shit. Og jeg vil gå videre. Husk det nu. Lancerer snart, hjemmesiden er klar. De sidste ting mangler. Afstillingsposerne er lige kommet. Så husk, hop ned og subscribe til min nyhedsbrev fra denkelsport.com. Fordi at så får jeg at vide den dag, hvad Denkelsport hjemmesiden var i luften, og så kan I spare sindssygt mange penge på det her. Yderligere kan I spare 10%, hvis I tilmelder min nyhedsbrev. Så, men let me enjoy this. Mm. Yo, yo, yo. Det er lige nu 16:35, og det betyder, at jeg skal, jeg ved ikke, om det er 3., 4., 5. eller 6. måltid. I don't know, but it's time for a smoothie. Smoothie, yay! Nå, venner. Lad os tage igen en smoothie. Let's do it. Boom. Hvor meget var der? 400 ml nu. Boom. Og så tager vi... Åh, Gud skal lov for, at du kom ind i mit liv. Jeg tror, jeg tager 2 skulden. Ja, det er naturligt. Det er godt. Sådan der. Og... Ja, og prøv lige at tjekke her. Jeg har fået ryddet op. Ja, ja. Anyways, vi kom fra vores smule af. Oh. Jo, børnene. Hej, hvor fint det passer jo. Plads. You know it? Tjek lige den her bandit. Ja, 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 det lille bandit. Kom, kom. Kom nu. Skål, venner. Mm. Seriøst, det her er bedre sådan en sukkermilkshake. Først af alt, jeg har været produktiv i dag. Prøv lige at tjekke. Du har ikke slængt hele det der. Det har jeg i hvert fald. Jeg har bare ikke lige fået støvsugt. Du kan ikke have en støvsugt. Anyways, det er What I Eat in a Day, så lad os lige nyde en brunot her. Skal du have? Har du spist aftensmad? Ja. Man spiser ikke sådan noget inden maden, baby. Vent. Hvad fanden skal jeg starte med? Jeg tror gerne, jeg vil have sådan en toffee. Skål. Skål. Mm. Mm. Ja, så godt. Hvad synes du? Mm. Mm. Nej, jeg skal lige med det. Hvad siger jeg? Mm. Oh, Den smager godt, eller? Ja. Wow. Hvad er det her? Tak. Det er sådan en saltkarmelperle. Den anden side. Mm. Det er toffee, det der. Det er dumle snack og Snickers. Mm. Mm. Den er sødt bedre end den her. Nå, jeg vil ikke gøre den. Mm. Jeg skal ud og finde aftensmad. Ja. Spørgsmålet er, om vi skal have lige så god bøger som sidst. Nej. Det var virkelig ikke særligt. Jeg er så ved, at jeg kan koncentrere mig. Du kan ikke smage den der Snickers. Nå. Den er chokoladefyldt. Mm. Den giver mig til senere. Det er det allerbedste, det der. Ja. Mm. Hvor er det bare godt søgt. Jeg håber lige så ikke det så godt, det var. Jeg fortryder, jeg kan tage flere med det. Hold, tager nu hjemme med, så lidt tag.
Usolt. Hva? Usolt. Grønne snaps rundt mig. Så du siger, at det er ikke usolt, eller hvad? I forhold til syltetøj? Det er så skibet. Det er skuffet en aftensmad. Ja. Prøv lige at se her. Wow. Lige før jeg overvejede at komme ned og hente nogle flere. Jeg har ingen lyst til aftensmad. Men sådan bliver det nogle gange med. Hvor er vi på vej hen til et mælk? Vi skal have burger! Og slik. Blandt selv slik. Yeah! Men det går jo lige meget, for det får jo lige med det nedad, jo. Shhh, snakker du nu igen? Hun lyver ikke, og ved du, hvordan det fungerer? Det er, at vi køber blandt selv slik. Åh, ja, vi glæder os helt vildt meget. Så spiser vi glæder os helt vildt meget, så når jeg ikke at få noget af det. Nej, så ender det altid med, at så på vej hjem i byen, så spiser hun så meget, ikke? Og så når vi kommer hjem... Har du skidt på din egen bil? Eller kunne du ikke holde dig, eller var der en lang tur herover, eller hvad? Okay. Prøv lige at tjekke her. Det her. Det tyrker slik. Den er stor. Du har virkelig taget meget slik, hva'? De kalder mig for The Slik Meister. Gør de det? Ja. Altså, du har i hvert fald virkelig taget meget, men altså, det her, det er min slikpose. Det er så sygt, du er. Godt forstå, hvor alt det sætter sig, hva? Det her, det er mit. Altså, jeg synes, din slikpose er meget større, mand. Ja. Jeg prøver at lægge op mod mit hoved, så kan folk rigtig se, hvor stort det er. Hvor er det? Nej, men der er jeg... Bagom. Jamen, det er fast. Au. Det er virkelig stor. Så når du har spist alt dit slik, så skal du ikke tage noget af mit. Det eller hvad? Nu har vi hver vores pose for en gang til. Du vil fortryde, du ikke har taget mere, hva'? Nej, jeg har taget så meget slik, fordi at jeg kan godt lide at være dækket ind i flere dage. Nu skal vi hente noget, der er endnu bedre ved her, så skal man. Ja. Burgers for the kings. I'm waiting. Okay. Hvad kommer du med? Prøv at høre, vi er stamkunder, ikke også? Og vi har faktisk fået det her gratis. Mener du det? Ja. Så her der er maden. Maden, dem kigger vi på, når vi er hjemme, ikke? Skal vi lige smage den her? Ja. Ej, hvor foran. Lægger lige den her, så vi bare lige foran. Er good to go, når vi skal op. Okay, hvad er det, vi har fået? Han sagde sådan, jamen, ni har så også været her, så ja, I får begge, to, får begge to sig en gave. Skål. Jeg kan ikke få det op. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke få det op. Jeg skal lige puste i den først. Puste. Puste, du er sur. Jeg kan ikke få det ud. Nej, lad den lige, hvad hedder det der, smelte lidt. Hvor svag er det? Men det kommer ikke. Det glæder mig til at se. Pomfritter, burger, slik, milkshake. Det må være en blanding af det hele, men jeg tænker først... Det er svært, fordi lige nu der har jeg faktisk lyst til burger. Også mig. Ja. Det er også fordi, man kan dufte nu her, ikke? Men jeg glæder mig til burgeren, og jeg glæder mig til, at jeg skal filme, når jeg åbner min burger, fordi... Så kan I se, hvor godt en rigtig burger ser ud. Ja, håber jeg. Den her burger, den er jo ny. Den er med bearnaisesauce, ikke? Ja. Og det... glæder jeg mig lidt til at se. Jeg ved, om det er derfor, de har givet den sådan en hvid pakke eller flamingo pakke. Det tror jeg, fordi den er lidt smattet. Ja, smattet, ikke? Tror jeg også. Jeg tænkte sådan, at de har løbet tør for emballage eller hvad? Det var sjovt, du tænkte det, fordi jeg synes også, det var lidt mærkeligt, at vi har fået det i sådan en... Det ligner sådan en, man får en halv kylling med pomfritter på en pizzeria. Okay, kan du have det? Jeg vil tjekke det der med? Ja. Ærligt, det går. Sara, hun var imod, at jeg købte de her lys her. Det prøv at se, hvor flot det ser ud. Ja, jeg giver dig ret i, det er flot på video. Det er flot, fordi jeg er bare så sej. Men det er en lille smule kikset. Du er kikset. Det er sådan lidt tyrkagtigt, ikke? Jeg er dansker nu, jeg har dansk pas. Nå, du åbner pakken, hvad siger du så? Så lægger der det her ned i. Ja. Først så står der 20% på, men så tænkte jeg sådan lidt, det kunne være lige meget.
Og vi får 20%, fordi vi får... Waiter. Waiter. Igen waiter. Igen waiter, ikke? Ja. Men så står der: tak fordi du støtter os. I disse coronatider er vi desværre løbet tør for vores green takeaway emballage. Derfor giver vi dig 20% på dit besøg, når du kommer og besøger os i restauranten, når vi åbner op igen. Så det var derfor, det pakkede i det. Nå. Her. Så havde så vi ret. Vi havde ret på en eller anden måde. At det var sådan... Du sagde jo, at vi ved, at du ville løbe tør. Ja. Det er sådan meget fokus, at jeg kan brømme i dig. Det er faktisk nice, når jeg giver det. Nå. Kan I se her, venner? Det her, det er... sådan en burger skal se ud, kan I se. Fyld med salat. Hvad hedder det? Chili cheese tops-agtig bøf. Salat. Det ene og det andet. Og curly fries. Kan I se hendes bernæs? Ja, ja. Se, det her. Det er en rigtig burger. Mm. Er vi enige om det? Ja. Oh. Mm. Men de her pomfritter, de har ikke haft så godt af at ligge noget lukket inden. Men okay. Mm. Jeg vil også sige... når det kommer i deres emballage og ser nogenlunde sådan her, så ser det også bare flot ud. Ja. Det er, hver, for det er sådan en firkantet boks, så når du åbner den, så ligger de her to ved siden af hinanden, og burgeren ligger ved siden af hinanden. Det er, sådan, det er lidt en del af at købe maden der. Ja. Det er sådan et Instagram-minde. Jeg tror også, det er derfor, at de giver 20%. Mm-hmm. Så, venner, hvor går du? Det her bernæssovs, ikke? Oh my god. Er det godt? Jeg elsker bernæssovs. Oh! Det var godt. Jeg behøver ikke engang at smage burgeren, før jeg ved den godt, fordi jeg har købt den 3 gange nu. Mm, så kan du prøve noget nyt? Ikke alligevel. Mm. Mm. Sorry to say, men the burger concept, det kan godt faktisk sammen. Ja. Ja. Man fik en bøf med rød. Ja. Hvad med dig? Det der kommer til at ske i den resten af aftenen, det er at spiser det her. Spiser så meget som muligt af det her. Og så går jeg over til den her, når jeg er færdig med den her. Så jeg har ikke så meget mere for dagens video. Jeg håber, I kunne lide, hvad der er i den her dag. Det her, det er noget, jeg har sat frem til. De sidste to måltider her, brunuts, og så det her måltid. Det har bare været kommet her. Så far, det er den ultimative cheat day. Jeg har glædet mig så meget til jer. Fordi jeg kom. Klar. Hvis du kunne lide den her video, så ved I, hvor I skal gå op og abonnere på kanalen her. Tryk på ringklokken. Like videoen. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad I har fået til aftensmad, se om det er bedre end det her. Vi ses!